Ja, det er godt. Tak. Nu er der heller ikke mere tilbage. Tak. Så. Skal du tisse? Skal du tisse? Nå, du skal have klart, sagde du. Sådan der. Og så er der et bære. Hey, kom der alle sammen. Er der nogen, der mangler? Ræk lige hånden op, dem der ikke er kommet. Der er nok mange, der mangler. Vi skal vente længe. Der er ikke nogen, der kan se den. Nej. Der var kun to. Nå, okay. Også jer, der er det, vi har set. Godt. Så skal I se, så skal I klappe alt, hvad jeg kan. Nu er du klar. Ikke før den kommer op, men lidt hurtigt. Så tager du, tager du elefanten, og så klapper de. Du må ikke hoppe, mens du tager den. 1, 2, 3, nu. Hej! Der er en redningsvest på, vi er tæt på havet. Så, 1, 2, 3, nu! Citroën, du nytte fromage! Hey, så går! Og så er det jo, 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 fest. 25 års jubilæum. Sydjurs Friskole. Dagen er startet med morgensang. Og så har vi jo set Tony Trafoli komme på slap line. Og nu spiser børnene, og klokken 1 her så er der reception. Mange forældre har været i gang sidste par dage. Forberedelsen. Og her til middag gøres det klar til det sidste inden festen i aften. På gavlen af den nye bygning her, så er der ved at blive sat et træ op, som skal indeholde blade med navne på alle gæsterne. Vi starter med, at alle vores dejlige unger synger nogle udvalgte vers fra nogle sange, vi har sunget til vores store forestillinger her igennem de sidste 7 år. Så hvis I rejser en lille stille op, så starter vi. Yes, sir.
everything turned out so dark.